om plangeometri, og inden for plangeometri så kan man snakke om vektorer. Og en vektor, det er en retning og en størrelse, som beskrives som en pil. Man kan også beskrives som værende, hvis vi kalder den her A, så kan det være A, og så skal man bare have den her vektorpil over, og så bliver det vektor A. Det her er en egentlig vektor, men der er også noget, der hedder en uenlig vektor, og det er f.eks. en nulvektor. Den ser således ud, og det er bare sådan en prik. Det er et punkt. Yes. Så har vi noget, der hedder en... altså en vektor kan være på forskellige måder. Der er noget, der hedder ensrettede vektorer. Det vil sige, begge to vender den samme vej. Så er der noget, der hedder de modsatrettede vektorer. Det er så, hvis den ene vender den ene vej, og den anden vender den anden vej. Så er der parallelle vektorer. Det er lidt ligesom det her, det er når de er parallelt ved siden af hinanden. Og så er der også noget, der hedder en ortogonal vektor. Og det er, hvis de er ortogonale. Når man har to vektorer, så kan man ikke gange dem sammen, men man kan så i stedet for, så kan man finde skalarproduktet af dem, eller det man kalder for prikproduktet. Og det skrives sådan her, vektor A, prik, vektor B. Og det kan man udregne på to måder. Man kan blandt andet sige længden af vektor A gange længden af vektor B gange cosinus til V. Men hvis man ikke har længderne, så kan man gøre det på en anden måde, da man ved, at vektorer de har nogle koordinater. For eksempel så vektor A koordinater kaldes for A1 over A2. Og det kan man så bruge til at skrive en anden udregning af skalarproduktet, hvor man i stedet for skriver vektor A prik vektor B er lig, og så ganger man så de to første koordinater med hinanden, og så plusser den med de to anden koordinater. Så det bliver A1 gange B1 plus A2 gange B2. Og det er så den sætning, vi gerne vil bevise. Og det har vi så illustreret her. En tegning, hvor at vi har afsat vektor A og vektor B ud for det samme begyndelsespunkt, og så afsat en vinkel B. Siden her, det bliver jo så vektor A minus vektor B, og det er så den, vi vil starte med at finde længden af. Og det gør vi så ved hjælp af cosinusrelationerne, der siger, at A i anden er lig B i anden plus C i anden minus 2 gange B gange C gange cosinus til vinklen A. Og det omskriver vi jo så det passer til vores vektorer her. Og det gør vi ved at sige, at længden af vektor A minus vektor B på B i anden er lig længden af vektor A i anden plus længden af vektor B i anden minus 2 gange længden af vektor A gange længden af vektor B gange cosinus til vinkel. Her kan vi så omskrive videre, da vi ved, at definitionen på skalarproduktet, det er vektor A prik vektor B er lig længden af vektor A gange længden af vektor B gange cosinus til B. Og så det her, det er jo så det samme, som står her. Så vi kan slette det, der står her. Og så kan vi i stedet for skrive 2 gange skalarproduktet. Da vi kender det her, så kan vi tage længden af A vektor minus længden eller B-vektor sammen i anden. Og da vi kender en regneregel heroppe, hvor det er vektor A minus vektor B er lig, hvor at man tager og minuser først den øverste del med den nederste del. Så kan vi tage og sige, kan vi bare tage og samle dem selv, hvor det er 1 minus B1 i anden, som er plus A2 minus B2 i anden. Og så fordi vi kender til kvadratsætninger, som er herovre, hvor vi har A plus, eller A minus B i anden, så er det det samme som at sige A2 plus B2 minus 2AC, eller AB, altså det dobbeltprodukt. Og så tager vi og gør sådan her. A1 i
under plusser med A2 i anden, eller minus plus B2 i anden, minus de her 2 dobbeltprodukt. Jeg skriver smukt. Sådan der. Og den her, altså længden af vektor A minus vektor B, det kan man også skrive på en anden måde. Og det kan vi, da vi kender reglen, at længden af vektor A i anden er lig A1 i anden plus A2 i anden. Og så ved vi jo også, at længden af vektor B i anden er lig B1 i anden plus B2 i anden. Og derfor så kan vi jo omskrive det her til, at længden af vektor A minus længden af vektor B i anden er lig, og så tager vi så det her, at det er lig A1 i anden plus A2 i anden plus B1 i anden plus B2 i anden. Og så tager vi herhenfra og tilføjer det 2 gange skalarproduktet. Så minus 2 gange vektor A prik vektor B. Så de her 2, dem kan man jo så sætte lig hinanden. Og ud fra det, der kan vi også se, at de her minus 2a i anden, skriver vi her, minus 2a1 i anden, b1 i anden, og så her igen minus 2a2 i anden, b2 i anden. Det må så være lig de her minus 2 skalarprodukt. Gange vektor A prik vektor B. Og så hvis vi tager det her, vi har her, og så dividerer med minus 2 og reducerer, så får vi så, at A1 i anden, B1 i anden, minus 2, eller ikke 2, minus A2 i anden, B2 i anden er det samme som skalarproduktet. Ja. Altså det her. Og nu vil vi så tjekke, om det også gælder for en uenlig vektor, altså en nulvektor, som vi har her, som er lige med 0 over 0, med også en A-vektor, hvor det så er lige med A1 over A2. Og så tager vi og gør det samme som med skalarproduktet, hvor vi tager 0 gange A1 plus 0 gange A2, eller vi kan også gøre, hvor vi tager A1 gange 0 plus A2 gange 0, og så ved vi, at det giver 0, altså kan det ikke gå med en enkelt